Hej og velkommen til min første lille video, som i dag kommer til at handle om, hvad det vil sige at gå i terapi. Jeg føler mig nogle gange på bloggen begrænset af det skrevne ord. Jeg synes, det kan være svært at forklare, hvad det egentlig er, det vil sige at gå i terapi. Hvad kan man få ud af det? Hvad er det, der er virksomt? Hvad er det, der hjælper, siden man med terapi kan få sig et bedre liv? Grundlæggende kan man sige, at vi som børn lærer en hel masse ting af vores far og mor, som er rigtig sundt og godt. Det er en måde, vi kan lære os at klare os i verden på. Problemet er, at vi også lærer nogle mønstre. Vi lærer nogle ting, som er rigtig gode for os, når vi er børn. Det er en måde, vi kan overleve i vores familie på, men det er også en måde, som begrænser os enormt meget, når vi bliver voksne. Hvis du for eksempel forestiller dig, at du som barn er blevet kritiseret meget af din far og mor, hvis du for eksempel ofte har følt dig afvist eller haft en oplevelse af, at du var forkert, når du var den, du var, så vil det være sådan, at du med stor sandsynlighed vil gå ind i en kærlighedsrelation som voksen. Du vil simpelthen gå ud i verden med nogle barndomsbriller på. Du vil have kritikbrillerne eller afvisningsbrillerne på en sådan måde, at når du er i et kærlighedsforhold, så vil det være eksempelvis kritikken eller afvisningen, som du uden for din bevidsthed selvfølgelig vil kigge efter. Og det er klart, at hvis vi oplever alle former for feedback, eller det, der måtte være positiv kritik, eller bare en kommentar, eller alt, hvad der overhovedet kunne lugte, bare en lille bitte smule kritik, hvis det bliver opfattet kritisk, så vil det jo være rigtig svært at være i verden, og det vil især være rigtig svært at være i et kærlighedsforhold, og det vil jo være til frustration, både for den, som føler sig kritiseret, men især også for den, som elsker, og som ikke har nogen intentioner om at kritisere. I terapien vil jeg spørge ind. Det kan være til følelser, og tanker og forestillinger om noget, når vi taler sammen. Og det at opdage, hvordan du fungerer, det at få øje på, hvor er det, kæden hopper af, eller pladen går i hak, eller der, hvor du kigger på verden, eller på dit parforhold med fortidens briller på. Det er det, der kan give dig motivationen til at gøre noget andet i dit liv. Og du har det med garanti sådan, at du tænker, jamen jeg ved jo godt op i mit hoved, hvad det er, der ikke fungerer for mig. Og jeg har prøvet både det og det og det og det og det, og der er ikke noget af det, der virker. Og det er klart, at i terapi er det ikke bare et spørgsmål om at få en forståelse for at få øje på, hvad det er, der sker. Det er også rigtig, rigtig vigtigt at få øje på helt følelsesmæssigt, hvordan det har været, for eksempel at føle sig kritiseret, og føle sig ensom, eller at føle sig afvist i sin barndom. Og når man får øje på, hvad det er for en smerte, man bærer med sig, så har man muligheden for at gøre noget andet, og det er det, der er virksomt i terapi.